Byens 3., 4. og 5. klasser afsluttede i sidste uge en emneuge om livsglæde. Der var alt lige fra dans fra Afrika til kunstværker, børnene selv havde lavet. Jeg vil ganske kort byde jer alle sammen velkommen her på biblioteket. Og det er jo slet ikke biblioteket, det drejer sig om i dag. Det er den udstilling, som kommunens tre skoler har med deres 3., 4. og 5. klasser, hvor vi viser, at livet bare er dejligt. Og det viser sig også, at her i Munkbo kan tre skoler godt samarbejde om sådan nogle ting, og alle børnene kender hinanden eller kommer til det ved sådan et arrangement. Så vil jeg lige fortælle lidt om, hvad det nærmere går ud på. Ja, tak for det. Det her er et lille del af et større projekt, som strækker sig over mange år. Sidste år havde vi en udstilling her, og i år har vi så en igen. Og hvad der sker næste år, det ved vi heldigvis ikke noget om endnu. Det er et sundhedsprojekt, som kommer ud fra Fyns Amt, hvor lærere fra de tre skoler har været på kursus. Og så snakkede vi sammen og blev enige om, at det kunne være sjovt, at i stedet for at arbejde på hver vores skoler, at vi så slog pjalterne sammen og delte børnene og lærerkræfterne, og så lavede vi noget sammen. Så derfor er der ikke kun den ene skole eller de to skoler, men det er alle tre skoler i Munkebo, der er her i aften. Og det er både 3., 4. og 5. klasserne. Så foregår der alt sammen noget, som har på en eller anden måde har noget med sundhed at gøre. Så er der nogle af jer, der siger, at det kan måske være svært at se, hvor i sundheden består, fordi der er måske ikke noget med gulerødder og koldt vand og lange løbeture, men det viser sig, at sundhed er heldigvis andet og mere end det. Så for at hamle op med alt det, som børnene har lavet her, så har jeg, i stedet for at stå og snakke alt for længe, som skolelærer ellers altid gør, har jeg lavet et meget kort lille digt, som skulle fortælle lidt om, hvad det går ud på. Og det hedder meget kort: hvis livet skal være godt, så må det ikke være for gråt. Og hvis livet skal være skønt, er det ikke nok, at det er grønt. Nej, hvis du skal ramme lige i pletten, skal du bruge hele paletten. På den måde vil jeg sige velkommen til alle sammen, og så sige, at vi starter programmet med, at nogle 5. klasser vil afsløre eller indvie livsglædens træ. Så nu giver jeg ordet til 5. klasserne, og det foregår vist nok herovre. Værsgo til jer, og velkommen. Ja, og vi vil gerne indvige vores træ. Det er en del af det, vi har lavet i denne uge, 5. årgang. En del af 5. klasserne har været med. Og Jette har i den anledning lavet en sang, som vil blive... Der er ikke sangkort, kan de gøre klar? Ja.
Mette Hauser, som sidder her sammen med fire af børnene, der er med til arrangementet. Ja. Hvad er det for noget, der foregår? Ja, det er faktisk noget, der er foregået over 3 år efterhånden, hvor vi har lavet et arrangement, der hedder Tag fat om livet på alle, eller på i hvert fald de 2 af vores skoler, Svishavsskolen og Mødekærsskolen. Og det er så mundet ud i, at vi havde lyst til at lave et kulturarrangement, som Amtscentralen og Fyns Amt har støttet ved at give os nogle penge til at lave det for. Med den klausul, at det skulle være udadvendt mod samfundet. Så satte vi os ned og planlagde, at vi ville lave noget, som børnene var med til, dels kunst, dans, musik, forskellige ting, og multimedia også. Og så skulle det være på de 2 af skolerne, som hele tiden har været med til fat lige om livet. Men Troelskabsskolen ville også gerne være med, så det var de meget velkommen til. Så i alt har vi haft omkring 170-80 børn. Og så har vi været 9 lærere på. Til at... Det er også godt besøgt herovre, hva'? Ja, fra mange mennesker. Ja, der er så mange, så det arrangement, som vi har nede i Medborghuset, de kan ikke være der, de kan ikke se det alle sammen. Men vi må håbe, vi viser det et par gange. Og du sætter så sammen med? Kenneth Rasmussen. Toril Lorentzen. Line Greve. Og jeg hedder Louise Becker. Ja. Ja, og det er så har vi så med til at arrangere det hele her. Ja. Det har været sjovt, så ikke? Jo. Stadigvæk sjovt, ikke? Jo. Det er alt nogle børn fra 5. klasse fra Mølkærsskolen, som jeg til daglig er lærer sammen for sammen med to andre lærere. Og vi har i hvert fald glædet os meget til det her, og vi har både haft det godt, og vi har også haft det skidt, og vi har også været lidt ked af det, og synes, nu gider vi ikke mere. Men vi holdt fast og sagde, nu skal vi altså lave det færdigt. Og selvom nogle af de ting, for eksempel det her træ, vi sidder ved siden af. Så meget skidt havde vi da heller ikke. Nej, det er rigtigt, så meget skidt havde vi heller ikke. Men nogle gange så tænkte man, nej, nu vokser de grå hår ud altså. Nej, ikke så meget. Nå, okay. Men altså, det her træ, det skulle have været et meget stort, flot træ. Med masser af grene på. Det blev det ikke. Blev det altså ikke til. Fordi vi kunne ikke få det til at hænge sammen. Så synes, det er flot. Ja, det er fint. Så det blev til et livets mysterietræ. Og eventyrtræ. Og der er en lille lykkeedderkop helt inde i, kan man se. Og der er lidt dæmoner og lidt blomster osv. Og spindelvæv. Lidt staldtråd. Ja. Det vil sige, at det drejer sig om livets glæder. Nemlig, det handler om, og det fik jeg ikke sagt før, det handler om, at livet er dejligt. Og at der er mange gode grunde til at leve det og have det godt. Og der er ikke så mange grunde til at være så sur over det, fordi vi er også meget herre over det selv. Ikke? Det er også meget et sundhedsemne, som ikke bare handler om det, vi spiser og det, vi gør, men også om det, vi beskæftiger os med indeni, altså inde i vores sjæl og i vores små hoveder. Og sådan. Så, men det der træ, da det ikke lykkedes for eksempel, så lavede vi der bare et andet. Så tog vi toppen af, der skulle fældes og afbakke det her hængt, alle de ting, der skulle hænge på det der op på det der. Og sådan må vi jo så tilpasse tingene efterhånden, som vi finder ud af, at det ikke lykkedes, eller det er vores planer ikke lige kan lade sig gøre. Så vi har haft en god uge. Ja. Ja, det synes jeg. Skal du godt sige noget om sangene? Nej. Jamen, jeg synes, at sang i sang, da vi kan. Skal vi det? Det sang godt. Ja, det synes jeg. Det er sådan, at jeg nogle gange laver nogle små sange. Da Emma skal have en sang, så lavede jeg en sang. Den var ikke helt god, så lavede jeg en til. Så de har fået to sange her, som vi skal synge lidt i aften. Vi skal synge. Plus en gammel sang, som vi også har sunget før. Så, og de handler om glæden ved livet, og den ene er filosofisk, og den anden er lidt mere gang i. Så. Ja, okay.